Våldtäktsman. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Gäller alla hela kvällen, ingen åldersgräns. Gäller han och hon så konsekvent. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. Säg det till tjejen och kompisens vän, Sven. Att den som inte dansar nu är våldtäktsman. Var det klokken 21 skulle være der, eller 22? 21. Ja. Ja, Kom det er tidligt, er det ikke? Ja. Glæder jeg? Ja, det skal nok lige Jeg skal være så fucking fuld i aften. som du plejer. Lol. Det skal være rigtigt. Det her sgu da aldrig, mand. Du er altså den, der bliver mest til. Ej, det skal nok blive godt. Men drenge, kan vi ikke lige købe noget på vej derover? Sådan... jeg har glemt mine penge, så jeg kan ind og hente dem. Okay. Og ja, Vi mødes bare derovre. Men hvad har I så til at købe? Vodka. Hvis du skriger, slår jeg dig ihjel. Hvis du siger det til nogen, så dig og hele din familie færdig. Drengen, Line har lige skrevet, hun syvner og få det dårligt, men vi kan bare tage afsted. Okay, sådan det. Line, skal du ikke i skole? Nej, far, jeg har det dårligt. Nå okay, jeg smutter på arbejde. Det skal også Hej Line, hvorfor er du her ikke? Det er sådan en halv time siden, eller sådan noget, du skulle have været her. Det gør mig mega bekymret, men kan du ikke lige ringe, når du hører den her besked? Vi ses. Line? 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 Echo start as it crosses room. Trembling noises that come too soon. Spatial movement which seems too near. Resonating a mask of fear. Hollow talking, hollow game. Thoughts that I from the road of pain. Never said it was good, never said it was neat.